Snart er det svigermors fødselsdag, og jeg ved ikke, hvad hun skal have. Nu håber jeg, at I måske kunne give en idé. Køb ikke en zebra. En zebra? Nej. Køb ikke en zebra. Nej da. Køb ikke en zebra. Nej, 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 nej. Køb noget, hun er glad af. Jeg vil godt gøre hende glad, men med hvad, med hvad, med hvad? Jeg grubler, resten af hårene grå. Hvad skal jeg finde på? Køb ikke en zebra. Nej. Køb ikke en zebra. Jeg sagde nej lige før. Køb ikke en zebra. Nej, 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 nej. Køb noget glad af. Tak. Tak for hjælpen, sikkert held. Det havde jeg aldrig tænkt på selv. Men sig mig nu, hvis I da kan. Hvad skal svigermor have? Køb ikke en zebra. Nej! Køb ikke en zebra. Hold kæft med den zebra. Køb ikke en zebra. Nej, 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 nej. Køb noget, hun har glæde af. Hun har sgu alt, jeg er helt tilfreds. Nu bliver hun 150, og jeg vil gerne have fortalt. Hvad giver man en, der har alt? Køb ikke en zebra. Nej! Køb ikke en zebra. Bliver sindssyg, det dyr. Køb ikke en zebra. Nej, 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 nej. Køb noget, hun er glad af. Køb blomster. Hun har blomster. En radio. Når hun ikke kan høre. En bukser. Nej, Kælling kan heller ikke se. Konfekt. Hun er fed, som egentlig, det går aldrig. Og hættesko. Jeg vil hellere give en par flade. Et spejl. Spejl, sådan som hun ser ud. Nakkespejl. Nej, hun er dum i nakken. Kirsebærlikør. Nej, hun drikker ikke. Bare kirsebær. Nej. Hun siger nej og nej, farvel. Prøv en gang at finde på noget selv. Så har jeg kun en udvej, du. Hvad er det? Skynd dig, sig det nu. Før fortvivlsen giver mig mappe, så smappe, så ringer jeg til zoologisk have. Jeg har tænkt som en gal nu i 14 dage, og nu er der ved Gud kun zebra tilbage.